Inden for økologisk landbrug interesserer flere og flere sig for brug af hø til kreaturfoder i stedet for ensilage. Men der vejret ofte er ustabilt i juni måned, således at det er svært at lave en god kvalitet i hø, så er man nødt til at have en sikkerhed i form af ladetørring. Og det er det, man nu interesserer sig for, at man kan lægge græsset i halvvåd tilstand ind, og så færdigt tørre det ind i laden. Grunden til, at man skal gøre det på den måde, at man tørrer hø, det er, at hvis man laver hø på normalt gammeldags maner, hvor det ligger ude på marken, med alt det kløver og lucerne, som vi har med små blade på, så ved vi, at de vil simpelthen, når det bliver så tørt, vil falde af med den proces. Så derfor så skal vi have sørget for at få det bjerget, inden at det bliver så tørt, at bladene falder af. Det er der, alle de gode ting er i. Det er der proteiner, det er der mineraler, vitaminer, smagstoffer og sporstoffer, det er i bladene. Så det skal vi bevare så meget, vi kan. Og så samtidig med, så undgår man det, der har været et stort problem i lang tid herhjemme, sporene. Fordi de udvikler sig simpelthen ikke i hø, så skal det i hvert fald være hø af en dårlig kvalitet. Jamen det hele startede jo med, at vi nede på Naturmælk besluttede os for at ville levere markedets sundeste mælk med de største smagsoplevelser. Traditionel mælkeproduktion har den uheldige egenskab, at vi får nogle bakterier i mælken, som vi ikke ønsker i osteproduktionen. Ved at bruge hø i vores foder undgår vi de uønskede sporbakterier, og på den måde kan vi nu lave nogle helt andre unikke gode faste oste ud af vores mælk, da vi har landmænd, der udelukkende bruger hø som deres grovfoder. Som mejeri får vi hermed mulighed for at give forbrugerne nogle helt unikke oste, og på den måde være med til at berige den danske ostekultur.